Altså, vi kan selvfølgelig tage den i... Der var noget med slutningen, som jeg synes måske lige man kunne kigge på. Hvis vi går ind på... Og i starten? På Luxikum lavet Bummelum, altså hvor vi alle sammen... Er med. Er med og trækker bum. Ja. Det er fuldstændig... Så lad bum. Ja. Lad den stige på bum. Ja, altså bare... Og så træk tonen ud til en tynd tone på lum. Og så bred op. Hævnen den er sød. Det er snart begravet. Så er det vist på tide, vi lister ind til prøven, hvor de sidste brikker er ved at falde på plads. En gang imellem går tingene op i en højere musikalsk enhed, og andre gange opleves frustrationen, sårbarheden og den obligatoriske nervøsitet før en stor premiere. Som her, hvor der bliver sat krop på ordene, tonerne få timer før publikum bliver lukket ind. Kan vi ikke få lukket den? Kan vi ikke få lukket den dør? Hun er givet at lukke døren. Helle har problemer med underlivet, og nu har hun sagt det virkelig mange gange. Og det er bare, Helle får enormt let underlivsbetændelse. Jeg har blærebetændelse, ikke underlivsbetændelse. Undskyld, Helle har blærebetændelse. Undskyld. Er det fra pliéen, ikke? Eller er det fra plié? Ja. Jeg går om et kvarter, så jeg sidder i en taxa om et kvarter, skal I bare vide. Jeg skal ringe efter en taxa. We take it from the top. Der skal være en taxa med... Ja, kvarter. 15 minutter. Er der en bombe til Peter? Okay, from the plié, it's go down. Okay. Hvor vi skal bøje sig mod den starter vi fra, ikke? Den starter vi fra. Starter med den, og så går vi i. Så går vi i den der. What do you want Hella to do? Har fandme også meget larm herinde, det må jeg så indrømme. Ja, det er kræfterne ikke til at koncentrere sig. Kan vi ikke få lukket den dør? Kan vi få... Er det nu, at den scene skal bygges? Er det nu, mens vi står og prøver, eller hvad? Men jeg skal nok prøve. Er det nu? Eller skal vi tage én ting ad gang? Hvornår skal vi ellers gøre det? Er det ikke jeg? Ja, så prøv lige. Der er aftalt. Peter, der er aftalt tid til, at vi skal gøre det nu. What do you want Hella to do? You want her to be with the big arms. Og så bare minimum af ro. Vi kan godt arbejde, mens I arbejder, men der er bare lidt meget larm lige nu. Lige hvad? Det er lige før, jeg springer det her over og kommer i aften lidt før, fordi jeg mener, alt det savsmuld, det går direkte ind i min stemme. Skal vi tage den i aften i stedet for? Nej, vi bliver nødt til, helt ærligt. Sidste gang! Jeg er på vej ud. 1, 2, 3, kom! 2, 2, 3, 2. It's just it's just. Og så kommer I ned i tableau på 3. Der var op med armene. Der var den. Godt. Det er simpelthen så flot. Tak. Hej Peter. Hej. Ses i aften. Hej. Vi ses. Tak for i dag. Tak for i dag. Teater. God bedring med dig. Hej. Du gjorde det rigtigt før på en eller anden måde. Min store taske. Min store taske. Er nogen, der har taget den? Det ligger ude i garderoben. Ja. Helt ude i... Hej. Tak for i dag. Hvor røg de her? De ligger der. Jeg skal hente dem, jeg har dem. Værsgo. Det var godt, tak skal du have. Der er ikke sket noget. Nu kan jeg mærke, at han er ved at komme. Han kommer om lidt, kaptajn Kop to Kaf, og banker lige så stille på. Det er mange gange, når næsen kommer, og lidt mere øjne. Så kan man byde ham velkommen. Og sige, nu håber vi får en god aften. Vi skriver året 872 før i tiden. Orkanen Herbes er i udbrud, og hærføreren Jibadar er faldet i et slag. Et regnslag. Hans elskede Snibadar begræder hans død ved floden Flibberbar. Hun venter hans barn Blitterbar. Bjergbyen Migræne er besat af den onde kaptajn Koptokaf, ringmusklernes herre,
som fra 2860 Søborg styrer landet med en hård hånd. Ved hans side står skøen Fjerfis. Snipperdar er blevet sat på byporten. Hun er blevet stemplet med Jesper Kleins mærke i panden og er nu helt alene hjemme. Og hun er ikke bare helt alene hjemme. 2. Hun er også den eneste, der kan fordrive kaptajn Koptokafs trolddom, som har lagt sig som et for 3.500 kroners tykt, uldent tæppe over den smukke by. Nu kan historien om glas vandtis begynde. Og jeg kan høre kaptajn Koptokaf komme med Fjerfis lige hælen. Fik sagt og fik ødelagt er stemplet som forræder. Den jord som det betræder er den som jeg begræder. Jeg fik skabt mig plads i dette her parnas. Jeg har selv været i den situation som du nu er i. Nu det er dig der er fattig og mig der er rig. Gennem nød og kval er jeg nu total ene og alene. Hersker i migræne, mit pigenavn er Lene. De tror at jeg er død, men jeg er skedesød. Nu vil jeg tage tøj på. Når det kom til Koptokaf går kraftigt på ham slå. Hævnen den er sød. Jesper der er død. Dyder snart begravet. Tronen har jeg arvet. Holoksikon lavet bommelum. Hævnen den er sød. Jeg er nød. Jeg er ikke død. Endelig får jeg brød. Slet ikke død. Dyder snart begravet. Tronen har jeg arvet. Holoksikon lavet bommelum. De troede jeg var død, men jeg var slet ikke død. Jeg var ret så bange. Var jeg bare et dumt kvøj. Vel var du ej, men du har jeg elsker dig. Jeg er ene og alene i dag. Hvad så med mig, din lille fjerfis? Skal hun ikke også med ud og spise?